Morten Larsen i hallen. Det er lige godt satans. Vi skal lige i gang. Jeg har taget bestilling her med. Det er godt sige, det vil jeg ikke se. Hvad fanden er det for noget? Nå, skal vi spille igen, Karl? 2 kampe, tror jeg. Magnus, tæller på! Nej, laver det selv. Der løber han ikke op og tager bolden for. Dummeflad, mand. Det er ikke til at holde ud og se på. Hold dig væk, Alexander. Vi skal tilbyde jer for hinanden. Mads, tag Magnus med, hvis han er fri, okay? Roligt. Næste der. Ja, ja. 4 mand. Ja, men. Kom nu her, kom nu her. Lad os bare oppe. Nej, bare en. Magnus, hvad laver du? Hvis Mads sparker af, så skal du ikke også sparke af. Der er 4 børn, der ikke kan finde ud af det jo. Du skal jo ikke lægge sig, når de spiller den bagud, så skal du bare op og presse færdig. Ja, ja. Fuldt færdig. Mads og Ali skal ligge deroppe. Magnus skal have ham der. Jamen, jeg giver dig ret. Hvad fanden de laver? Skub nu for helvede. Mads, skub nu. Skub nu op på mig. Ja, det er også rigtigt, Camilla. Hvad er det for noget, mand? Vi skal sgu have fokus igen. Spil hinanden. Rigtigt, Mads. Alex. Tilbud igen, Mads. Magnus frem. Det ved jeg faktisk ikke lige. 2 kampe for. Ud af, Mads. Magnus, helt op, helt op, Magnus, helt op. Og bryde det. Du skal ikke lægge 5 meter bagved. Og der bryder du. Bryd, bryd, bryd! Slå, slå.
var på enkeltpræstationer. Ja, men det er jo det. Afvent, Alex. Og fald. Altså, vi spiller de første 3 minutter som god spiller, ikke? Vi vinder stadig 6-1. 7.